Virksomheder, der er storforbrugere af polystyrenemballage, som for eksempel elektronik- og fiskeindustrien, har normalt et stort behov for at minimere håndteringen af brugt emballage. Hos JP Salmon i Esbjerg benytter man Ronis største sneglekomprimator, SK380H, der man dagligt tømmer op til 1500 fiskekasser. En opriver findeler kasserne, inden materialet når ned til den langsomt gående snegl, der drives af en 15 kW motor. For at opnå en ensartet presningsgrad benyttes hydrauliske kæber som modhold. De reguleres af et digitalt styrepanel, som konstant måler motorens ampereforbrug og åbner og lukker kæberne afhængig af det registrerede modhold. Polystyrenkasser er som bekendt et vanskeligt materiale at komprimere, ikke mindst hvis de er våde og fedtede. Men med en Roni-komprimator kan man uden problemer opnå et resultat, der både er formfast og stabil, med en densitet på ca. 300 kg per kubikmeter. SK380H har en kapacitet på 300 kasser i timen. Er behovet mindre, kan Ronis komprimator SK240H være den rigtige løsning. Den arbejder på samme måde som den store maskine og har en kapacitet på 120 kasser i timen, svarende til 85 kg polystyren. Blokkene er mindre end fra den store maskine, men har samme høje komprimeringsgrad, ca. 300 kg per kubikmeter. Ved at komprimere brugte fiskekasser ændres omkostningsbelastende affald til et værdifuldt genbrugsmateriale. Roni har opbygget eget salgs- og distributionsnet af polystyren. Vi kan derfor tilbyde en god pris for det komprimerede materiale. I denne skibscontainer er der 20 ton. Mere end 30.000 fiskekasser på vej til et nyt og nyttigt plastikliv.